Hej og velkommen til den her lille livestream, ergo også YouTube-video. Som altid så er der ikke webcam på videoen, men det er der, hvis I går ind og ser livestreamen. Men det kan vi altid komme til en anden gang. Det vi skal i dag, det er, at vi skal have lavet de her voksefrugter, tror jeg det hedder. Så det går vi jo bare i gang med. Og vi skal lige ind i vores alder her. Jeg håber, I alle sammen har en rigtig god lørdag formiddag. Jeg ved godt, det er tidligt, jeg har valgt at være live. Men det er af den så simpel og meget enkle grund, at det passede mig bedst her. Så derfor blev det nu. Så hvis der overhovedet ikke er nogen med her til formiddag, så er det bare sådan, det er. Ja. Men hvad skal I lave? Hvis der overhovedet er nogen, så hej. Hvis der ikke er nogen, så er det jo lidt trist et eller andet sted, man skal sidde og gøre det her i 2 timer. Men vi klarer det. Åh, der var en! Jamen, goddag! I den her video, der skal vi have lavet de her voksefrugter. Vi skal se, om vi kan få dem til at være perfekte. Vi skal selvfølgelig have udvidet på huset og have samlet lidt penge og sådan lidt. Og lige nu, der snakker vi åbenbart med et postbud. Så lad os snakke med ham. Spørg om karriere. Det er næsten lidt fornemt, er det ikke det? Lad os lave lidt spas med ham. Så vi kan få det her i gang. Ja. Hvorfor er du trist? Wow, hun er ensom, det er derfor. Vi er i gang med at kurere din ensomhed. Hvad fjollede? Spørg om værdifuld ejendele, fordi vi kan lære kende. Så, nu gik det der opad. Snak om farveteori. Det lyder som en eller anden gås. Er du ikke glad for, at du snart, for at du har snart 400 subscribers? Jo, jeg er faktisk meget glad, og der kommer også en 400 subscribers special, når jeg har ramt de 400. Og der kommer Tobias også til at være med i. Jeg har fået lukket ham med i den, i en special endnu en gang. Men jeg vil ikke afsløre, hvad det er, fordi så går det sjove ligesom lidt af. Men jo, jeg er rigtig, rigtig, rigtig glad for at have den her mulighed. Nå, lad os passe haven. Det er også gået rigtig hurtigt, og jeg kan slet ikke forstå et eller andet sted, hvordan jeg allerede er oppe på 400 næsten. Jeg startede for... Jeg var faktisk inde og kigge, og min allerførste video, den røg op i august. Var det august? Nej, det var juli sidste år. Men Snehvide startede i august sidste år. Så der er jo ikke engang gået et år endnu. Så jamen, det er næsten ikke til at forstå, hvordan det kan gå så hurtigt. Jeg er simpelthen så glad for det. Og lige nu der er det her jo min fritidsbeskæftigelse. Jeg laver ikke... jo, jeg laver andet selvfølgelig. Men jeg har jo ikke noget arbejde lige nu, så jeg elsker at sidde og gøre det her for jer. Så lad os se. Post, gå væk. Nej, gå væk post. Vi skal gøde de her. Lad os gøde med supergødningen. Og denne plante er lige blevet plantet for nylig. Okay, den kan vi ikke gøde. Noget sjov skal vi have. Så lad os prøve at se, om vi kan lave et maleri. Få lidt penge ind over. Har vi overhovedet noget herinde?
har lidt jordbær og lidt voksfrugter og et æg. Æggene har vi jo. Hvad skal der ske i denne video? Igen, der skal ske det, at de her voksefrugttræer, skal vi se, om vi kan få til at være perfekte. Og så skal vi samle penge ind. Vi skal selvfølgelig sørge for, at hendes fantastisk dejlige hus, det er udvidet og sådan lidt. Det er det. Vi kunne også godt finde en kæreste til hende. Det kunne vi godt. Isabella underscore TV. Hvis du ikke kan høre mig, så kan det være, at du måske har slået lyden fra. Jeg ved det ikke. Jeg kan ikke kunne sige, hvorfor. Hvor gammel er du? Jeg er 23. Den dejlige alder 23. Hvor man ikke er voksen, og man er heller ikke barn mere. Er det ikke det, man plejer at sige? Så kan vi begynde alle sammen at synge den her. Jeg er ikke rigtig voksen. Vi er ikke rigtig børn. Vi er boet over verden, enten eller. Vi er for unge til at elske, og for gamle til at slås. Der er ingen, der har rigtig brug for os. Woo! Kom så! Åh, ja. Bølle Bob. God film. sjov. Du, kan du ikke læse lidt i den der vildmarke ind der? Jeg skal ikke kunne sige, hvorfor du nogle gange kan høre mig, og nogle gange ikke kan høre mig, Isabella. Er der andre, der også har det problem? Fordi så kan det være, at det er sådan et all-over-problem, og ikke kun Isabella har det problem. Altså får hun sin show op. Nå, jeg tænker, vi lige skal kigge her. Er der nogle sten et sted? Hvad har vi? Har lidt jordbær. Er der nogle sten hernede? Der er en der. Ej, ikke gå herhen. Flot. Grav. Der er nogen, der ikke har det problem. Jeg skal desværre ikke kunne sige, hvad det er. Jeg synes, vi skal rejse et eller andet sted hen. Skal vi ikke næsten det? De kan ikke udvikles. Jo, den kan. Hvad har vi så? Et nydeligt. Vi har lige udviklet den. Meget nydeligt voksfrugttræ. Sådan. Nå, lad os rejse. Larme kan jeg også. Hvor skal vi rejse hen? Det bestemmer I. Kom så. Hvor skal vi rejse hen? Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg er gået i den syngende stil i dag. Tag svømmehallen. Ja. Svømmehal, ser det ud som om. Ja, det bliver svømmehal. Det tager vi. Eller på en café. Vi tager svømmehallen. Det ser ud som om, det er meget enstemmigt den vej rundt. Nå, hvad skal I lave på sådan en lørdag? Så er vi fremme. Hvem er du? Du ser... Lad os gå hen og snakke. Han ser meget buff ud.
Altså, hvor blev du af? Der var du. Lad os sidde og snakke lidt med ham. De falske dårlige nyheder. Shabini Janib. Gibbs. Prenup. Isabella skal til svømning om mindre end en time. Det lyder dejligt. Kaski skal se mit livestream og lave boller. Boller er altid godt. Det smager så godt. Frederikke skal spille Sims og på chokolademejeri. Interessant. Jeg har faktisk ikke været på chokolademejeri før. Det lyder ufattelig interessant. Hvor gør man det henne? Og Henriette skal ud til en af hendes veninder i aften, eller venner. Sådan. Skal hun lære ham her at kende på den måde? Fortæl en sjov historie. Diskutere interesser måske. Det ligger i Hillerød, okay? Jeg har ikke været i Hillerød før, så interessant. Interessant. Jeg vil faktisk gerne sådan et sted hen. Er der andre simmer her? Det er der. Der er to lige her. Nja. Vi har en lille pige. Vi har en mand med et meget, meget stort skæg. Damn. Han er stort skæg. What up, skæggy? Isabella skal... Isabella skal, hvad det hedder, have besøg af sin fætter. Han hedder Mickey og snart et år. Nå, så har han garanteret her nuttet. Så er nogle små babyer, de er altid nuttet. Hov. Så har vi Tobias i baggrunden, der sidder og siger, ah. Din chat er bagud, det er derfor kommentaren ikke kommer med det samme. Jamen, det er okay, altså. Vi kan stjæle de her stole. Kan vi stjæle parasollen? Ej, det kan vi ikke. Vi kan heller ikke stjæle den. Kan vi stjæle skilt? Det kan vi. Ej, lad os se, om vi kan stjæle en sofa. Det kan vi ikke. Hvad med den der? Ja, og lad os tage den. Lad os tage alle de her dejlige vinflasker. Jeg har ikke noget imod, at kommentaren ikke kom med det samme. Jeg har selv en, hvad hedder det, jeg er tante til, som, og hun er lige knap og nap, hun er 2,5 deromkring. Lykkes det os? Ja, vi stjal barn. men hun er også bare virkelig sød, altså, jeg kan godt huske, da hun var 1. Lad os lige tage på café, fordi hun er ved at være lidt sulten og noget, så hvor ligger caféen henne? Det er simpelthen så stort, der sidder, den ligger der. Besøg caféen. Lad os besøge den alene. Sådan der. Og hvad skal vi lave i dag? Vi skal ikke lave det store, faktisk. Jeg regner med, at vi skal ud i det her dejlige vejr. Altså i hvert fald her, der skinner solen. Og det er virkelig dejligt. Så jeg regner med, at jeg vil se, om jeg kan få lukket en vis Tobias med udenfor. Og lad os lige komme ud af vores badetøj her. Hvem er det? Hvem er det? Pause! Hvem er du? Du ser fancy ud. Dig nakker vi lige.
Lad os se, om vi kan få... Hvad hedder han? Ah, Tobias hedder han. Sjovt nok. Lad os se, om vi kan få Tobias her til at blive vores... Fløt. Gennem et lille hoftebump. Diskuterer med interesse. Giv ham en opmuntrende tale, måske. Snak om farveteori. Ah, han er sart. Det går nok. Hej, Free Ninja 7. Vil du ikke komme ind og se min stream igen en gang? Jo, altså jeg mener da, at jeg følger dig. Jeg kan ikke huske det, men det mener jeg, at jeg gør. Og jeg mener ikke, at jeg har fået noget sådan information om, at du har været live. Det kan godt være, det er bare mig. Du er mega god til at bygge huse. Mange tak. Jeg havde faktisk lidt overvejet, om vi skulle bygge et hus i den her livestream. Men så tænkte jeg, at nu har jeg også bygget så mange huse lige for tiden, at jeg godt bare ville sidde og spille lidt. Taler madlavning. Det går da meget godt mellem de her to. En dyb samtale. Hvor meget ved vi egentlig om ham? Vi ved kun, at han er sart. Okay. Så lad os se, om vi kan spørge om karriere. Streamede du i går fra klokken 14 til 03? Damn, det er lang tid. Hvordan gik det? Jeg har ikke fået nogen ting ind på min... Hvad hedder det? Jeg har ikke fået nogen notifikation på, at du var live. Men jeg skal nok gå ind og kigge næste gang. Det lover jeg. Lad os se, om vi kan få lidt at spise, nu når vi er i gang her. Det ser beskidt ud. Hvem gider bestille ting her? Prøv at se, hvor beskidt det er. Fy for pyffer, siger jeg bare. Altså, kom jeg ind til sådan et sted her, og alt... classy mand her. Endnu en Tobias. Vi har Tobias over det hele her. Hvad hedder du? Du hedder så Thomas. Jeg vil i hvert fald ikke have noget at drikke herfra, det er helt sikkert. Lad os bestille noget mad. Lad os bestille en croissant, fordi vi kan. Hvad fik du til morgenmad? Jeg fik en grovbolle. Eller halvanden grovbolle. Med pålæg, eller ikke pålæg. En med marmelade, en med leversteg, og så en med makrelsalat. Sjovt nok. Men jeg kan altså godt lide makrelsalat. Starter du snart igen med at streame, hvis du er mega træt? Hvorfor streamer du så nu? Det er tøseaften på baren i aften. Der er billige drinks. Lad os tage afsted. Ved du hvad? Vi tager afsted, men lad os lige se, om vi ikke kan få ham her, Tobias, med. Der. Lad os tage ham med. Så er det afsted på baren, da. Nej, hun må ikke få et arbejde. Det gælder simpelthen om at tjene penge på egen vis. Ja, man skal da holde, hvad man lover, det er da klart. Nå, så det er denne bar, vi skal hen til. Ja, hvorfor ikke? Lad os se, om vi kan få noget at spise her, så. Bestil mad. Yeah, lad os få nogle chips, fordi de er gratis. Jeg skal godt lide, der er tøser aften, men det er jo ikke lige frem, fordi der er så mange tøser. Der er to mænd. Kan du måske lave en sæson 2 af MasterChef Sims? Det kan jeg godt.
men ikke lige nu. Altså, der er noget andet, jeg godt vil lave først. Og når sæson 1 lige har været her, eller den første sæson lige har været her, så føler jeg ikke for at lave en sæson lige streg bagefter. Men på et tidspunkt kan det godt være, der kommer en sæson 2. Giver en opmuntrende tale her. Og jeg fortæller en sjov historie. Mens vi spiser chips. Har du selv lavet challengen? Eller challengen? Hvordan man udtaler det? Ja og nej. Altså, der er jo mange af de her... du starter med ingenting. Challenger. Og det jeg så har valgt at sige, det er, at jeg giver mit eget input på det. Og ligesom... bestemmer selv, hvad man må og hvad man ikke må, fordi så er det ligesom... Så det er lidt sjovere, fordi hvis der er noget, der ikke fungerer, jamen så ændrer jeg bare reglerne, da det er mig selv, der har gjort det. Bestil tøse aftendrink. Hvad skal vi have? Buffalo Wings Tea. Lad os tage det. Det er også et rigtig godt forslag at lave en sæson 2, og det vil jeg selvfølgelig også gerne. Der er også en, der har foreslået, at jeg kunne lave den store bagdyst. De er godt nok synkrotisk der. Hold op. Men altså, jeg har også fået spurgt, om jeg kunne lave en stor bagdyst og sådan. Så jeg kunne godt forestille mig, at den store bagdyst kom før. Men det ved jeg ikke endnu. Hvad skal du? Du skal ikke prøve på at stjæle den der. Hvis du skal prøve på at stjæle noget, så stjæl noget andet. Kan du stjæle den? Hvad med fuglen? Ja, lige for nylig taget på færre skærning. No shit, Sherlock. Hvor er vores drink henne? Bestil drink, ja. Ja, jeg har selv skrevet en masse ting i min bog. Ja, det har jeg. Fordi hver gang jeg får en idé til, hvad jeg kan lave, så skriver jeg det ned. Fordi ellers så glemmer jeg det bare igen. Men jeg skriver til gengæld også alt det ned, I kommer med. Og så sidder jeg sådan lige og tænker, hvad har jeg egentlig lyst til at lave i dag? Har jeg lyst til at bygge noget? Altså. Han er et geni. Snak begejstret om at stjæle genstanden. Jeg synes aldrig, vi får den der drink. Lad os tage hendes. Gå væk til side, bunde. Jeg vil have din drink. Ja, man kunne også lave en bartender challenge. Det er rigtigt. Giv mig den ispingvin. Ja. Vi fik den. Uden selv at betale for den. Tal om medlavning. Giv ham en kompliment. Lad os give hans tøj en kompliment. Vær fjollet. Løft hans humør lidt. Vi skal også snakke til hjemme af. Vi er ved at være lidt trætte. Dyb samtale. Kan hun ikke få et barn på et tidspunkt, altså når hun har fået en kæreste? Det kunne godt være. Det kunne godt være. Men jeg er lidt ude i, at vi skal have lavet den her forretning. Lad os lige se, om vi kan stjæle, inden vi tager hjem. Kan vi stjæle den? Jo. Hvor lang tid går der lige, før vi kan stjæle igen? Okay, nu skal vi altså også tage på WC. Lad os gå på WC. Hvornår slutter challengen? Den slutter, når vi har et anstændigt hjem. Når vi har et soveværelse, en stue, køkken, et WC, og vi har alt det, vi skal bruge.
Så det vil sige, både med underholdning og sådan, så slutter den. Men det, jeg har tænkt, det er at lave en... Hvad det hedder til en... Jeg har tænkt mig at lave en forretning. Det var det, jeg var ude i at sige. Hvis jeg kunne snakke, ikke? Du skal ikke ud og bestille noget mere. Hey! Kan du stille en kaffemaskine? Nej, okay. Te. Du skal ikke lave kaffe. Kan du stille en plante? Nej. Vi kan ikke stjæle noget. Så må vi jo tage hjem. Altså. Vi kan desværre ikke stjæle noget. Det er lidt ærgerligt. Jeg glæder mig hver dag til et nyt afsnit på din kanal. Ah, mange tak, Isabella. Det er også... noget, jeg har gjort op med mig selv, at jeg rigtig gerne vil lave, at der kom en video om dagen, sådan cirka. Nogle gange så kommer der to videoer den ene dag, og andre gange så at det... Jeg tror aldrig, jeg har uploadet tre videoer på en dag, faktisk. I hvert fald to nogle gange. Og her i weekenden, der kan jeg godt finde på at smide to videoer op. Lørdag og søndag, fordi så er der mere, man kan se, hvis man ikke har det store, man skal lave i weekenden. Så er det altid rart at kunne se det. Nå, lad os komme ind og sove. Hvordan går det for vores træer her? Jo, vi kan ikke noget med dem. Så lad os spole lidt i tiden så. Og det hele er hakket. Sådan der. Nu gik det godt igen. Jeg var lige ved at være bange for, at det hele det skulle hamre ned. Jeg har hørt, du blev venner med Tobias Østergaard. Han er sej. Det er han. Tak, postmand. Kan du prøve at lave et træhus? Træhus. Det kunne jeg godt... Altså, tænker du sådan et trælejehus? Eller et træhus? Altså ligesom... ude i skoven, eller hvordan tænker du? Jeg skriver det lige ned, fordi ellers så glemmer jeg det igen. Så nu har jeg skrevet træhus ned. Skal du have lidt mad? Spise frokost? En BLT måske? Og så kom der lige en lille lyd fra Tobias. Jeg kan bare se nogle af dine videoer igen og igen. Nå, det var da rart. Det er rart, at man kan se dem igen. Altså, nu følger jeg selv en okay portion YouTuber selv. Og jeg må altid indrømme, at jeg ser kun videoen en gang, fordi så har jeg ligesom fået det, jeg har brug for. Men jeg synes, det er herligt, når man kan se video mere end en gang. Det gør jeg. Hvad kommer der op på din kanal i dag? I dag, der kommer der Askepot op. Så glæder jeg til det. Det er et godt afsnit, der kommer. Der bliver lidt med noget forskelligt og sådan. Og så er det... jeg er ikke helt sikker, men muligvis kommer Arne også op i dag. Lad os passe vores have. Den trænger til, det var. Et oppe i træ. Okay, på den måde. Altså et træhus oppe i træ. Jo, jeg skal prøve at se, om jeg kan finde ud af det. Nu har jeg jo set nogle af de andre YouTubere lave et. Og det er imponerende. Det synes jeg er rigtig pænt. Så jeg ved ikke, om jeg kan gøre det, men mund ikke. Det jeg kan på et tidspunkt. Lad os lige få spolet i den her proces her. Hov, hov, hov. Hvem har sagt, du er færdig? Vi kan udvikle alt muligt. Udvikle. Hallo? Og udvikle. Er der andre, vi kan udvikle? Træerne? Nej. Dejligt. Det hele er stiget. Lad os høste alt.
kan du ikke snart lave en kur af, altså questions and answers til folk, der ikke ved, hvad det betyder? Jo, det kan jeg da godt, hvis det er det, I gerne vil have, så kan jeg godt lave på et tidspunkt. Kan jeg da godt. Det bliver ikke lige nu, fordi jeg har næsten lavet en. Så jeg tænker, når vi nu ryger op over de 400, så kan vi godt. Hvornår i dag kommer det op? Hvad det hedder, Askepot kommer op, når vi er færdige her. Så omkring klokken 00:30, vil jeg tro, at det kommer. Ja, det er omkring. Lad os lige få solgt de ting, vi har fået høstet. Yay! Vi har fundet en sten. Hov, nej, den kan vi sælge. Vi har meget nydelige voksefrugter. Dem kan vi godt sælge. Vi skal have perfekte voksefrugter. Hallo, kom så. Vi har alligevel fået lidt. Altså, ikke ligesom Arne. Det er det ikke. Som får 8.000 for en ting. Men hey, det er stadigvæk noget. Måske kan hun bo oppe i et træhus. Ja. Det kunne hun nok gøre. Det kunne hun nok gøre. Hvad synes du er det bedste ved Sims? Det bedste ved Sims for mig, det er nok, at det er så svært, fordi jeg elsker at bygge i Sims, og jeg elsker at spille selve spillet. Så for mig, der er det bedste, det er nok det hele. Jeg ved godt, det lyder virkelig kliché-agtigt at sige, at jeg elsker alt ved Sims. Men det gør jeg. Jeg elsker alt ved Sims. Simpelthen. Skal du ikke snart lave lidt på huset? Jo, men det, jeg havde egentlig tænkt... Jeg havde tænkt ikke at lave så meget på huset lige nu, men til gengæld så se, hvor meget en grund koster, så vi kan få startet en virksomhed. Yay! Hej Sofie, det er mig, Jeffrey. Har du lyst til at komme til min fødselsdagsfest? Jeffrey dog? Er du gammel allerede? Nej, vi vil godt lige undgå fødselsdagsfester for i dag. Det var da et yderst fint maleri. Hvor meget koster det? 196. Goody good. Det propper vi lige herind. Og det her skal vi også have med os. Sådan der. Og så, hvordan er det, man... hun maler sig selv. Ja, lav telefonfis. Den har jeg ikke engang set før. Ej, lad os prøve at lave telefonfis med hende her, Yuki. Hehe. Wow, jeg har vundet en stor præmie. Jeg vidste slet ikke, at jeg deltog i nogen konkurrence. Jeg kan slet ikke vente til at få min præmie. Ej, hvor godt. Og den hopper man på. Ja, ja. Køb en butik. Lad os se. Kom så. Lad os købe en forretning. Åh, nej. Lad os se. Hvad skal vi have? Lad os tage her. Må lige undskylde, jeg røg ud i 30 sekunder eller sådan noget. Men der var altså et eller andet med mit hus eller med min computer, der skulle udsættes. Og det selvfølgelig kommer det op midt i det hele. Det er klart. Vi skal have den billigste grund. Det er nok den der. Lad os... Nej, medmindre der er nogen, der er billigere. Magnolia Promenade. Hvor billigt er der grunden her? Ej, den koster 3.000. Det kan vi ikke bruge til noget. Så lad os tage... Lad os tage den der. Det bliver den. Ja, jeg vil gerne købe den grund. Købe.
Og så kan vi se, om vi kan få en lille firkant ind, så vi kan få solgt vores ting på. Ja, det bliver så godt. Ja, vi skal overføre. Bekræft overførsel. Ja! Yeah! Nå, vi skal have en disk og et kasseapparat. Det ved jeg ikke, hvor meget koster den der anden disk. Altså sådan en disk her. 150, og den koster 75. Jeg tror, vi beholder den. Så lad os se, om vi kan få bygget en lille firkant, muligvis. Det er for dyrt, okay. Okay. Jeg kan ikke se noget som helst. Lad os lave en bagvæg, så. I det mindste, og så kan vi gøre sådan der. Og sådan der. Sikken forretning, det må jeg sige. Lad os lige flytte det der. Lad os lægge et gulv. Det koster nemlig ikke noget. Det er nemlig gratis. Sådan der. Det bliver en meget pæn bygning, det her. Det må jeg sige. Lad os lige hive det her herud til. Sådan der. Så kan vi sætte den der. Så kan vi løfte lidt op. Og sætte noget ting her omkring. Ja, det bliver sådan noget showcase-agtigt noget. Så får en lille trappe på her. Lad os lave tre. Og så skal vi have lidt maling bagpå. Hvilken farve skal vi tage? En bordeaux-rød. Det kunne godt være den bordeaux-røde person. Lad os tage det på begge sider. Smukt. Og noget gøl skal vi jo nok også have. Og bop. Hvad tænker jeg? Det er ikke godt at vide. Sort måske? Ja, hvorfor ikke? Så meget kost begge to 25. Okay. Ho. Det er så dumt ud. Ja. Lad os starte med det, ikke? Og så sætter vi de ting ud. Jeg havde fået kaninen. Den sælger vi. Lad os sælge kaninen. Så kan vi sælge alle de ting, hun har stjålet. En stol. Og en lille lygte. En lampe har hun åbenbart også stjålet. Det vidste jeg godt nok ikke, hun havde. Faktisk. Bamse har vi også haft held med at stjæle. En børneafdeling og lidt bøger, et fuglespringvand. Og selvfølgelig den dejlige barting her. En rumopdeling. Hun har godt nok fået stjålet lidt forskelligt. Hold da op. En rumopdeler. Hvor skal vi sætte den? Lad os lige flytte den her lampe. Vi kan flytte derop. Så kan vi tage rumopdeleren der. En enkelt stol mere. Bare for stolenes skyld. En blomst. Har vi også fået stjålet et maleri. For det ikke skal være liv. Lad os tage den her hen. Så
Så kan vi få den her herned. Den lille byste. Hold da op, vi har faktisk fået stjålet rigtig mange ting. Så lad os se, nu har vi jo også nogle ting i vores inventarliste. Vi har... Hov. Vi har den her. Og så har vi den her. Lille edelstens ting. Og så har vi et telt, hun kan sove i her om bagved. Amen, smukt. Smukt. Ja. Og lad os se. Profession, det skal næsten være 50%. Ja. Hvordan har hun det lige nu? Hun har det godt. Lad os åbne forretningen. Ingen varer til salg. Det kunne være, at vi skulle sætte varerne til salg, hva'? Sæt til salg. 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 Sådan der. Butikken har åben. Kom hen og køb alle mine ting. Hvilket simspil synes du er det bedste? 1, 2, 3 eller 4? Jeg synes 4'eren er det bedste. Jeg kan bedst lide 4'eren. Så helt klart 4'eren. Der er en der. Han er her keen på at købe. Come on. Vi ses. Skal jeg smutte nu? Glæder mig til, at det kommer på YouTube. Ja, men vi ses. Nej, du skal ikke ind i dit telt. Du skal snakke med kunden. Besvare spørgsmål. Diskutere præferencer. Og hils på kunden. Så har vi altså gang i det hele her. Besvare på spørgsmål. Han er her keen på at købe ham der. Det er ham, vi skal gå efter. Spørg til budget. Besvare spørgsmål. Der er ingen, der ved, at det der 20 koster. Salg. Spørg til budget. Hun står bare, ja, den er god nok. Det er ting, jeg har fået og fundet i genbrug og sådan... Det er ikke ting, jeg har stjålet overhovedet. besvare spørgsmål. Jeg kan nok bedst lide nye venner, faktisk, hvis jeg skal vælge en af de to. Så er det nok nye venner, jeg bedst kan lide. Jeg bruger næsten ikke noget arbejdstid lige nu, der har jeg prøvet at få arbejdstid ind i mine ting, fordi jeg har ikke rigtig... Jeg har ikke rigtig været ind over det som sådan, så i Arnes liv, der har Anton, hans søn, har fået arbejde som forsker, hvor vi tager med ham. Og her, der laver jeg en forretning. Så jeg prøver at få arbejdstid med ind i mine ting. Køb noget, mand. Vi skal have et salg. Besvar nogle flere spørgsmål. Hvad køber han? Hvad køber han? Noget han slet ikke var henne at kigge på. Det er så i orden. Betjen kunden. Så hold op med at snakke med dem der. Du skal hen og betjene din kunde. Kan jeg gå derhen? Thank you. Nej, jeg bad dig om at betjene din kunde. Den første kunde. Ja. Lad os se, hvor meget må den koster. Stjålen fra kommunale museer. Ups, der står på tingene, hvor de er stjålen fra. Er han ikke fra festhuset af? No! Ikke læg mærke til, at jeg stjålen den fra dig. Hey, hun tager lang tid. Hvor meget får vi? 270 kroner. Sådan. Og vi må ikke genopfylde varen, fordi at...
Den er jo stjålen. Vi må kun sælge ting, der er stjålet, eller vi selv har lavet i den her forretning. Lad os få snakket med... hun er villig til snart at købe, da. Lad os besvare nogle spørgsmål for hende og sådan lidt. Spørg til budget. Lad mig lige få lidt at drikke. Og diskutere indkøbspræferencer. Snak med damen. Nu vil hun købe. Hvad køber hun? Stolen eller maleriet? Stolen er stjålet fra Von Spøs Palæ, og maleriet er fra Grundgrabsehusholdningen. Sådan. Hvor lang tid er du live? Det er jeg til kl. 12. Det er omkring. Jeg kører 2 timer i dag. Ja, hun tog stolen. 300 kroner. Mega godt. Lad os se, om vi kan... Jamen, der er ikke engang behov for det. Han er klar til at købe. Og Paolo, eller Paul, er klar til at købe. Han køber maleriet. Ej, hallo? Så tog du ham først? No, vi når ikke den der. Tag ham! Nej, vi mistede en kunde. Hold op. Okay. Paul, han ville simpelthen have alt spiritusen. Der fik vi lige 1025 kroner. Sådan. Det er god forretning. Det er god forretning, det her. Det må jeg sige. Fjernskilt. Diskuter. Er han tilbage igen? Goddag. Velkommen tilbage. Vi er også ved at være sultne og sådan lidt. Lad os lige se, om vi ikke kan få et mere. Bare have et salg mere. Så lukker vi forretningen. Spørg til budget. Der var vores... Betjent kunde. Nej, du skal ikke ind og sove nu. Du skal betjene din kunde. Jeg har lige spist morgenmad. Hvad der sket? Det der er sket, det er, at vi har fået lavet en forretning, hvor hun stjæler af, eller ikke hvor hun stjæler, hun sælger alle de ting, hun har stjålet. Så det er, hvad der er sket, lige sådan det overordnede. Og så får vi det sidste køb, og så lukker... Et køb mere! Det kan vi ikke gå ud om. 435 kroner for den. Vi behøver ikke at sige sul til hende. Jeg har på fornemmelsen, at vi har tjent godt i dag. Jeg har næsten fået solgt alle vores ting. Vi skal ud og stjæle nogle flere ting. Så vi kan holde forretningen kørende. Og male lidt mere skal vi også. Så lukker vi forretningen. Og vi har tjent næsten 4.500, skulle jeg til at sige. 2.424 kroner har vi tjent i dag i forretningen. Det er godt. Lad os se, hvad vi har af fordelespoint. Provokerende pilsdal. Et skilt.
Smart trøje. Lad os få et skilt. Ja. Ja. Så har vi fået et gratis skilt. Det er super. Hej, hej. Okay. Nej, nej, nej. Du skal lige fjerne skiltene her først. Fjern skilt. Så kan vi tage hjem bagefter. Sådan. Hjem med os. Det kunne være sjovt, hvis man kunne sælge udsolgt skiltene. Ja, det ville faktisk være fantastisk, hvis man kunne det. Det ville være fantastisk. Nå. Det er også, vi skal også have kigget til vores planter, og vi skal have malet nogle flere malerier, vi skal have med hen i fragtningen, og vi skal stjåle noget mere. Sikke meget at se til. Jeg synes, hun arbejder hårdt. Hun arbejder hårdt for sagen. Og hun har det. Heller ikke for godt lige nu. Det hele er bare noget. Du skal på WC. Og du skal have noget at spise. Lad os starte med det. Og så kan du sove bagefter. Open. Woohoo! Så kan vi sove. Så lad os lige overføre midler her. Lad os overføre 2.400. Så har vi stadigvæk lidt i banken. Og så synes jeg, vi skal lave, som sagt, en lille smule ved hendes hus. Og vi skal have lavet et soveværelse. Men jeg synes... ja. Jeg synes først, vi laver soveværelset. Det må godt være lidt anderledes, tænker jeg. Lad os... nej. Få rykket æslet engang. Lad os starte med at lave det bare herud til. Yay! Og så lad os lige tage hendes seng. Hup! Jeg ved det godt. Det er ikke fair at blive hivet ud af sengen på den måde. Vi skal have en dør. Og så kan vi flytte vinduet her. Ja, lad os flytte derover. Og så kan vi få en til der, en til der. Hvad er min yndlingsfarve? Ja. Det er jo det berømte spørgsmål. Min yndlingsfarve er måske lilla. Og jeg siger måske, fordi at jeg er ikke helt sikker. Så yndlingsfarven er måske lilla. Ja. Lad os lægge noget gulvtæp på en. Lad os tage noget blå gulvtæp. Fordi hun kendes, tænker jeg, hun vil have blå gulvtæp. Og så skal vi jo have lagt noget tag på banditten her. Bum, bum, bum. Sådan der. Yndigt. Det er simpelthen det smukkeste ever. Lad os se, om vi kan give hende en bedre seng. Vi kan give hende den her. Det tror jeg, vi gør. Jeg tror, vi giver hende den der. Den kan vi tage med. Ej, jeg får glemme. Lad os give en den seng. Jeg synes godt, vi gør det lidt mindre. Synes, jeg har gjort det lidt for stort. Sådan der. Der er ingen grund til at spille penge.
Sådan, og så skal vi selvfølgelig også have noget lys ind. Der kan vi slette den der. Sådan, tror jeg. Ja. Sådan bliver det indtil nu. Det er ikke et særligt pænt hus, men i det mindste, så er det et hus. Så går det også lidt hurtigere med at sove, end det gjorde før. Og så skal vi passe have. Fjern ukrudt. Vand. Ja. Yeah. Vi kan udvikle noget her. Vi kan udvikle meget, faktisk. Udvikle. Og udvikle. Nej, vi vil ikke med lige nu. Vi vil ikke med til fest lige nu. Vi skal ud og stjæle nogle flere ting. Vi skal have lidt at spise, og vi skal have noget sjov. Så nej, tak. Der bliver stedig kvalitet her. Ja, lad os... Hvorfor kan vi ikke fortsætte? Vi får intense. Så lad os rejse. Lad os da rejse. Og lad os tage. Hvor skal vi tage hen? Det er ikke nemt. Drengerøvshulen. Bum. Lad os tage på den gamle kro. Sådan. Og lad os se, om vi kan få ham her, Tobias, med. Så vi kan lære ham lidt bedre at kende. Sidder vi lidt og piller ved vores hår. Goddag, Tobias. Lad os kramme. Og lad os kramme. Kan vi give mig knus? Giv knus. Og så kan vi få lidt sjov ved lige at spille med Tobias her. Sådan der. Hej her Simming, er du her? Velkommen til min livestream. Det er rart at se dig, eller se din tekst. Stjæl noget. Jeg skal nok stjæle noget, men hun har altså lige brug for at få det lidt sjovt først. Så derfor så går det lidt hurtigt lige nu. Ikke lige frem, fordi det er sjovt at gå op på den måde, det her. Nå, vi skal have lidt at spise. Så lad os få noget kuvertbrød. Det lyder spændende. Vi har lidt penge, vi kan undvære. Det er okay.
Hej, jeg vil godt have noget brød. Har du det? Kan du klare noget brød? Jamen, du ser fin ud, Sofia. Hvor blev mit brød af? Tag nogle chips. Jamen, jeg vil have brød. Så gad hun engang servere brød for mig. Nu er jeg dybt skuffet. Altså, jeg ved godt, det er dig fra YouTube af. Så langt har jeg fundet ud af det. Men det vil sige, at jeg har udtalt dit navn forkert hele tiden, at det er Hi Simming, eller hvad? Ellers så må jeg have min bedre halvdel til at hjælpe mig her, fordi... Som de fleste ved, så er jeg... lad os stjæle det der. Så er jeg jo... ordblind. Så... Åh nej, hvorfor hun flår? Ew! Vi blev taget på fast. Af hvem? Dammit! Lad os gå på WC, så. Er der piger og drenge WC? Det er der, ja. Ja, det er rigtigt. Okay, hej Simming. Okay, godt nok. Fint. Så har vi også styr på det. Jeg må virkelig undskylde, at jeg har... hvad det hedder... sagt dit navn forkert. Fra stat. Men her Simming lyder altså også godt. kan vi stjæle noget andet? Ew, vi kan ikke stjæle noget nu, fordi vi blev taget på færds gerne. Dammit. Så kan vi snakke med Tobias. Tobias, hvor skal du hen? Stop. Lær at kende. Sådan der. Du er flov, det ved jeg godt. Men kan du så ikke lave noget selvironisk vittighed eller sådan et eller andet? Går han nu? Nej, du må ikke gå. Jeg vil stjæle noget. Kan vi stjæle noget herude? Kan vi stjæle pejsen? Nej, okay. Skiltet? Jo, vi kan ikke stjæle endnu. Kan vi først, når du er forbi med at være flov, eller hvad? Græd i skabet. Lad os græde i skabet, så det hjælper. Det lyder så tragisk, når vi græder i skabet. Jo, jeg tænker, hun skal være kærester med Tobias, men... du kan ikke bare, altså, du møder ikke en, og så siger du efter en dag, så siger du, så, nu skal vi være kærester. Lad os græde i skabet igen. Lad os se. 2 timer tilbage. Okay. Ej, vi har fået regninger. Damn. 1013 kroner. Det går ikke. Vi skal tjene nogle penge. Okay, lad os tage hjem og male. Så. Hjem og male. Hjem og male. Vi fik ikke stjålet noget til forretningen. Vi må tage et sted hen. Vi må tage hjem til nogen næste gang. Du. Vi har en hoppende kæreste her ved siden af. Han vibrerer det hele. Eller, han sidder i hvert fald meget uroligt på sin stol, han sidder sådan og hopper sådan frem og tilbage. Sådan er det. Nå, mal som en sindssyg.
Stadigvæk ikke udvikle. Nej. Mal, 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 mal. Ja. Hvad er det, du har? Har du mad i din... Det var da underligt. Nej, nej, nej. Du skal ikke have mad. Du skal male. Du skal spise bagefter. Come on, male, male, male. Male, male, male. Ikke særlig pænt maleri, men whatever. Spis din BLT. Spis. Og bliv stor og glad. Hvad vil hun gerne? Købe tv. Kig på stjerner med Jeffrey. Og tale om drømme med nogen. Tænker vi lige gå ud og høster lidt her rundt omkring, fordi vi mangler penge til vores regninger. Det er vigtigt, dem skal vi have. Så kan vi lige så godt lige tage det, der ligger omkring os. Var der egentlig nogen, der boede i det her hus? Bare os. Yay! Yndlingsgrøntsag. Go! Yndlingsgrøntsag, det er... gulerødder, tror jeg. Ej, hvis jeg skal vælge ud fra sæsonen, så om sommeren, der er det majs. Jeg elsker majs. Og ærter. Og jordbær, men jordbær er jo ikke en grøntsag, det er en frugt. Og hvis det sådan ikke er noget, der sådan er sæsonpræget på den måde, det er gulerødder, men gulerødder er nok derudover en af mine yndlingsgrøntsager. Men jeg elsker ærter og majs om sommeren. Det er det bedste, jeg ved. Jeg kan bare, altså, bare jeg ser sådan et kilo ærter, er du sindssygt, jeg går helt amok, altså. Kan vi stjæle noget ud på deres terrasse? Hvad med grillen? Kan vi stjæle deres grill? Nej, okay. Kan vi stjæle det der? Det kan vi godt. Ej, vi kan ikke stjæle dem der. Nå, lad os se. Herude, der har vi været et bord, en parasol, nogle planter. Og vi har slet ikke banket på døren. Du kan være, skulle det. Sådan der. Kan vi tage et tv? Nej, men lad os se noget fjernsyn. Molly, vi skal ikke hænge ud i aften. Kan vi stille den? Er der nogen i omkreds? Yeah! Vi har stjålet en stol fra dem. Jeg elsker at stjæle ting her. Det er så sjovt. Hvis jeg kunne komme ind og se WC'et. Tak. Kan vi stjæle komfur og sådan noget? Håndvaske og sådan noget? Nej, det kan vi så ikke. Lad os tage et brusebad. Jeg ved godt, det ikke er særlig flink at gøre, men altså... Nu gør vi det.
Hvad et fly kan bestille det? Ej. Jo. Kan tage en lampe? Børneting? En skraldespand? Det ser ikke sådan ud. Men lad os da blive hængende her. Lad os sove lidt så. Der er ingen regler om, vi ikke må sove hjemme med andre. Så lad os gøre det. Hvor sidder du på vej hen, Frederikke? Hvor er du på vej hen af? Hvad har vi her ovenpå? Det er upassende. Hold venligst op. Okay. Jeg skal nok holde op med at sove nu. Vi kan tage nogle bøger. Kan vi tage et spejl? Tæppe? Vi kan tage den der. Den er ikke særlig meget værd. Lad os tage den der. Yeah! Vi har stjålet en ting mere. Lad os svømme lidt, og så se om vi kan få en ekstra lille ting. Det er chokolademareriet. Ja. Mm. Husk at smage på noget chokolade. Hvad skal du? Lav mavebøjninger. Okay. Svømme. Kan vi nå at tage en sidste ting? Inden hun falder om. Sexer ned. Lad os lige få hende til at svømme lidt mere. Svømme. Må godt. Stop nu, inden du dør. Nå, det ser ikke sådan ud, så lad os smutte hjem af igen. Inden hun falder helt om. Hvor er hun henne? Ja. McDonald's versus Burger King. Helt klart McDonald's. Burger King har jeg prøvet et par gange. Og begge gange har jeg været ufattelig skuffet, må jeg sige. Så har der ikke været indhold i deres ting. Og så har det bare ikke været pengene værd, synes jeg. Men helt klart McDonald's i forhold. Hvilken Sims ekstra pakke er din yndlings? Jeg synes, min yndlings er romantisk haveindhold, fordi at der er kommet så rigtig mange flotte blomster, der er kommet rigtig mange flotte ting. Selvom man ikke kan særlig meget med den, så synes jeg helt klart, at der er kommet de bedste ting. Indtil videre, i hvert fald. Så server vi. Nå, lad os få solgt noget af alt det her. Så vi kan få de der 1300 til regninger. Du har 24 timer til at betale dine regninger i. Ja, det ved jeg godt. Jeg prøver at skaffe pengene, mand. Det er ikke nemt. Ja, det kunne jeg selvfølgelig. Jeg kunne sælge æggene i butikken, det er rigtigt. Udvikle.
og udvikle og vande. Når du så har vandet, så kan du høste det hele. Nu beholder jeg æggene. Har hun høstet alt? Det tror jeg, hun har. Altså, vi tager lige det her stafeli her. Det tager vi altså lige med os en gang. For nu er det tid til at tage hen til vores forretning. Det er den. Ej, men det er smukt. Vi tager bare alene afsted. Så lad os se, nu vinker vi med håret. Jeg er så glad for det musik. Det er så afslappende. Det er sådan musik, man aldrig bliver træt af et eller andet sted. Oh, nej, vi skulle måske have haft noget. Om vi kan spise planterne, jo. Det er rigtigt. Ja. Lad os få fat i vores ting. Vi har stjålet. Og ja, vi har en seng, vi kan sælge. Det er rigtigt. Og vi har et lille skilt her. Vi har en æggestol. Og så har vi den der. Og et stafeli, vi kan male på. Få lidt flere billeder. Så lad os lige sætte til salg. Vi skal ikke returnere de stjålne genstande. Ah! Se, så har vi to billeder, vi kan hænge op. Vi har det der. Vi har det der. Sæt begge to til salg. Vi har et par æg, vi kan sælge. Et lille æg. Et æg. Så kan du lige spise noget gulerod. Kan du ikke det? Sådan. Og så åbner vi forretningen. Butikken er åben. Hun fik det meget bedre at spise en lille gulerod. Men imens så kan du lige male lidt. Hvad har jeg sat dig til at male? Selvsikkert maleri. Abstrakt. Troede jeg bad dig om. Paolo er tilbage. Kan du lige gøre efter du har malet det lille maleri? Indtil da kan de passe sig selv. Sul. Sæt til salg. Nå, lad os spørge ind til budgettet her. Diskutere nogle indkøbspræferencer. Molly, vi skal ikke hænge ud lige nu, men I kan da komme herhen. Alle sammen. Så kan de være, at de kan købe noget. Besvare lidt spørgsmål. Diskutere nogle præferencer igen. Nej, Paul! Du kan da ikke bare gå. Du er den, der er mest villig til at købe noget.
Ja, meld du lidt imens. Det er fint. Nej, den grønne simulion har jeg ikke sat til salg. Nej, det er fordi, at den hiver kunder til. Så den sætter jeg ikke til salg. Ej, gud. Det er slet ikke set. Betjen kunden! Betjen kunden! Stop! Stop med mail! Betjen kunden! Stop! Løb! Løb, sagde jeg. Det går bare så langsomt. Løb! Betjen dog den kunde! Nej! Vi nåede det ikke. Nej. Paul er tilbage. Lad os se, om vi kan få et salg. Nå, jeg missede det andet. Lad os lige afslutte det der klubmøde der. Paul, du vil godt købe ved mig, vil du ikke? Lad os se, om vi kan besejle aftalen. Ja, han vil købe. Hvad køber han? Hvad køber han? Jeg tror, han køber den der. Ej, hvor er god, det gjorde han. 480 kroner. Ja. Lad os hilse på kunde. Goddag, goddag. Der er en til, der vil købe. Hun vil købe sengen. Hun vil købe sengen. Hun vil købe luftmadrassen. $472 for en luftmadras. Det er i orden. Altså, hvordan har hun det? Hun er bare lidt sulten. Altså, har hun det fint. Besvar spørgsmål. Spørg til budget. Kom så. Oh,
Kom nu, du ved, du vil købe. Come on. Thank you. Sagde jo, du vidste, du ville købe. Køb her en maleri. Yay! Og hun vil også købe nu. Sådan. Hvad køber du? En til dig vil. Hun købte blomsterne. Betjen kunden. Tak. Han har købt to ting nu. Kai. Hvad køber du? Ja, du købte den. Det kunne være, vi skulle have et WC ind. Tænker på, hvorfor der står en skidt tallerken der. Jeg tror, et WC måske ville være en god idé. Lad os tage en busk. Så har vi en busk til at give gødning i. Sådan der. Lad os se, om vi kan få et enkelt. Et enkelt mere. Ja da. Selvfølgelig kan vi det. Betjen los kunos. Du er da rigtig god til at streame. Mange tak. Det er kun tredje gang, jeg gør det faktisk. Så jeg prøver. Jeg prøver. Jeg betragter det som, hvis det var en video, jeg havde optaget til jer. Så bare med lidt bonus, at der er nogle kommentarer indimellem. Nå, lad os slukke forretningen. Vi har tjent 1852 kroner. Hej, hej alle sammen. Susu. Susu, susu. Sui, sui. Susu. Har I nogen forslag til, hvad mig og Tobias skal lave i dag? I det her dejlige vejr. I hvert fald her oppe i Nordjylland. I Hadsund, der skinner solen som 10 ylhæse. Samsung versus iPhone. Der vil jeg nok sige Samsung. Jeg er ikke den store iPhone-tilhænger. Har aldrig været det. Jeg har selv en HTC. Den er lige her. Og så har jeg et cover, jeg selv har lavet bagpå. Jeg kan vise jer det lidt tættere på. Hvis man så vender det, tror det er sådan her. Så står smartere. Men så vil jeg nok sige Samsung. Ja, vi så. Vi kan gå en tur. Ja, det kan vi da. Det kan vi da. Uh,
Hun er anspændt hurtigt, synes jeg. Kan hun ikke lege med den her? Hun kan kun omdøbe den. Lad os få noget mad. Fjerne det fordærvede mad. Og spise morgenmad. Pandekær. Vi skal også betale der regninger der. Så lad os lige overføre 1000. Sådan lige. Hvordan har du fået lavet coveret? Nej, jeg var lige ved at skulle betale en regninger, mand. Det har jeg ikke fået lavet. Det er Tobias, der har lavet det til mig. Det er den anden vej. Men Tobias har lavet det her cover til mig. Og det har han gjort inde på en hjemmeside. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Hvad hedder hjemmesiden? Incover. Den hedder incover.dk. Der har jeg Tobias lavet det til mig. Og jeg er super glad for det. Det var hvidt, da jeg fik det. Det er ikke, det er ikke så hvidt mere. Men jeg får at vide min øresnegl, at selve designet er lavet i Photoshop. Og så har han så uploadet billedet til incover. Og derefter er der altså kommet det her dejlige cover til mig. Yay! Jeg fik det i julegave. Wee! Jeg er glad for det. Jeg synes, jeg skal seriøst i seng. Du er træt. Du er anspændt. Du kan godt vente med at gøre rent. I seng med dig, inden du falder om. Thank you. Kan vi gøre noget med de her? Det kan vi ikke. Det var jo fantastisk. Jo, vi kan udvikle det der. En udvikling. Kan vi gøde? Nej. Nej. Synes jeg da sikkert, at det blev gødet for nyligt. Der kan vi også udvikle, og der kan vi udvikle. Yay! Det er stadig kvalitet. Vi har fået god voksfrugttræ nu. Lad os gå på WC. Det kan også udvikles. Ja. Så går vi på WC. God voksfrugttræ. Ja, det er godt af det. Og så kan vi tage hjem til nogen. Og stjæle deres ting. Hvad er planen for i dag? Jo, vi skal hjem og til nogen og stjæle deres ting. Lad os tage et hus, vi ikke har været i. Lad os tage det her. Den bor her. Det ved jeg ikke, men vi tager det. De der voksne frugter, ja, det er et godt spørgsmål, hvad de kan. Det er sådan en udfordring, der hedder Fors udfordring. Og det er, at hvis du afleverer 20 perfekte til hende her, den her dame, som er der, så får du en krukke til gengæld. En special krukke. Jeg synes, den loader lidt. Sådan der. Lad os se, om der er nogen hjemme. Bank på døren. Jeg ved godt, du er anspændt, men jeg er jo også på vej hen til dit hus. Jeg tror faktisk ikke, jeg har været inde i det her hus før. Der er jo nogen hjemme. Lad os se noget tv. Nej, ikke den der klingrende lyd, der. Vent, er han væk? Han er gået! Lad os stjæle noget! Lad os stjæle en rumdeler! Stjæl!
Ja, vi fik den. Lad os se noget mere fjernsyn. Nej, det behøves faktisk ikke. Hun er sjov er helt oppe. Så lad os lave noget med de her folk her, der bor her. De ser interessant ud. Lad os hilse på en teenager. Hvornår har du fødselsdag? Det har jeg den 11. november. Den 11. fylder jeg i år. Så bliver jeg 24. Nå, lad os lave noget ballade med ham. Så vi kan få vores balladefærdighed op. Det skal vi også have gjort. Invitere til snydefest. Og give falsk selvtillid. Liv om karriere. Og navn elektrisk hånd. Give falske dårlige nyheder. Jeg har fødselsdag den 11. i 12. skriver Kaski. Sådan. Niveau 8. Sofie kan nu computer til at spamme andre med pengeanmodninger på computeren og proppe frugt i udstødningsporten på et rumskib. Okay. Sådan, så er der lige præcis en måned imellem os. Jeg skal ikke lave kaffe. Ballade. Giftig gas. Fortæl om konspirationsteknik. Wow, det er lidt af en far. Er der flere ting, vi kan stjæle? Jo, vi kan ikke stjæle endnu. Hey, men de har sat noget mad frem til os. Lad os spise det. De har lavet mad til os, og nu spiser vi det. Kan vi stjæle den? Nej, okay. Okay, kan vi stjæle de der stole? Det kan vi. Men den der, den kan vi også. Den kan vi ikke. Nope. Men vi kan ikke stjæle nu, men bare rolig. Jeg bliver til, vi kan stjæle igen. Og der er en rumdeler mere. Hvad med de her blå stole? Kan vi også? Den der kan vi ikke. Kan vi heller ikke. Interessant. Hvorfor kan vi stjæle? Hvorfor kan vi ikke stjæle dem der? Har de en bar eller noget her? Kan vi stjæle et flyl? Oh, vi kan stjæle et flyl! Vi venter så meget på, at vi kan stjæle det der flyl. Ja. Godt rydde op efter dig selv. Lad os bruge WC'et. Se, nu sidder de jo alle sammen herinde. Det er jo mindre uheldigt, når man gerne vil stjæle deres flygel. Jeg kan stjæle det nu, men de bliver nødt til at gå ud. Nej, nu kommer der en til. Har de et flygel mere i huset? Det er jo David Storthus, der er. Nej, det har de så lige godt ikke. Og gå ud af rummet. Ud af rummet. Hvis vi nu går herind. Nej. Kan I ikke gå ud? Kvæk. Hvis man nu snakker med jer. I går. Laver sådan en gruppe samtale her. Og så går herhen. Ja, jeg fik dem lukket væk. Så, ind og stjæl det flyl. Ind. Løb! Løb, gør det!
Ja! Vi fik flylet. Så tager vi hen til... Ja, de vil slet ikke opdage, at de mangler et fly. Det er bare så stort. Vi skal hen til vores forretning. Jeg synes, det er godt. Vi har stjålet et fly. Jeg kan godt lide, når du bare er i huset og lader som ingenting. Godt lide, når du bare er i huset og lader som igen ting og tager tingene. Ja. Og vi fik en stor ting den her gang. Den er mange penge værd. Lad os fortsætte med galleriet. Eller maleriet hedder det. Galleriet, hvad sagde jeg? Bøb. Nå. Det var det her med at åbne den der forretning der. Og så få det her flyl og den her rumdeler ud. Goddag, rumdeler. Velkommen tilbage. Og et kæmpe flyl. Fordi vi kan. Så lad os sætte det til salg. Og sætte til salg. Ah, er du måske også færdig med det der? Lad os sætte det til salg også. Og fjerne de her skilte her. Jeg kan godt lide, hun er selvsikker det hele. Lad os se, hvad kan vi få? Hvor mange point har vi? 270. Morgendagens kasseapparat låser op for. Nej, der er ikke rigtig noget. Nå, hun går helt derhen for at hilse. Spørg til budgettet og sig det her. Det er helt nyt. Det er lige kommet hjem. Til forretningen. Det skal du da have. Besvar nogle spørgsmål. Come on. Du ved, du vil have det flyl. Det er derfor, du er kommet i dag. Så hvorfor ligger du der ned og laver mavebøjninger lige nu? Du ved, du vil have det flyl. Bare køb det. Hun købte ikke flyl. Men i det mindste, så købte hun noget andet. Så. Paul køber noget igen. Go, Paul. Go, Paul. Go, Paul. For at købe. Go, Paul. Spørg til budget. Og
diskutere indkøbspræferencer. Vi skal ikke besegle aftalen lige nu. Kan jeg sige, at du ved, at du vil gerne have det flyl? Det er så pænt, du ved, du vil købe det, altså. Ah, dammit, men alligevel. Kan du bare betjene kunden? Hvad køber hun? Køber hun noget igen? Jeg er forvirret. Købte hun ikke noget lige før? Okay, hun har i hvert fald købt en lampe nu, så. Hvad med dig? Kunne du ikke måske lige selvsikker nok at besejle aftalen med det samme, men whatever. Den stemme der, den er bare så mørk. Hvem i alverden har vi der? Ip, okay. Trangela shops him. Åh ja, gå ind og sov lidt. Det er okay. Du kan godt sove lidt, mens. Så kan du altid vågne op, når folk de skal købe noget. Øj! Stop! Hun har snart fødselsdag. Doom, så bliver hun snart voksen. Håber ikke hun dør, inden vi har fået lavet det. Køber du rumdeleren? Den ville også være flot til dit hjem, hvis det var. Ja, hun købte rumdeleren. Det er også en flot rumdeler, det er det. Ej, ikke besejl aftale. Ikke besejl aftale. Gå ind og sov lidt mere. Kør man? Folk, køb noget. Imens spiser jeg min gulerod. Og jeg spiser en gulerod mere. Og jeg spiser endnu en gulerod. Og så giver jeg den der busk der bagved, den giver jeg lidt gødning. Come on. Slåskamp. Lad os besvare lidt spørgsmål. Du fik hende til at købe noget. Du skal ikke snakke med hende. Du skal tage imod ordre fra hende. Eller...
Du ved, du vil have det flyl. Køb det flyl. Sådan lige. Nej, ikke sejle aftale. Hold op med, jeg skal holde op med at trykke på den. fortæl en utrolig historie. Så svarer vi lidt spørgsmål. Paul er tilbage. Hej Paul. Jeg er sikker på, at du gerne vil købe lidt mere. Ser ikke ud som om Paul gider købe. Vi er altså også ved at være ret trætte. Jeg tænker bare, vi lukker forretningen. 1500 igen. Det er da meget godt, altså. Så jeg tænker, vi tager hjem. Og så... Sov. Ja, hun er træt. Jeg skal nok... Hun skal hjem og sove. As alle rokke. Sådan der. Så lad os gå direkte i seng. Og lad os så lige overføre nogle midler her, fordi 2500. Vi har 3000 kroner lige nu. Hvad er din yndlingspakke i Sims 3? Jeg har ikke spillet Sims 3 i så lang tid, at jeg faktisk ikke ved, hvad der er min yndlingspakke, hvis jeg skal være ærlig. Det kan jeg nok ikke svare på. Men dengang, jeg havde det, jeg var helt vild med årstider. Så godt være, det er jo årstider faktisk, nu når jeg tænker over det, at der er mit yndlings. Hvor længe bliver du ved med at live streame? Det gør jeg her til kl. 12. Så 5 minutter endnu, sådan cirka. Så lige om lidt, så når klokken er 55, så sidder jeg og snakker lidt mere, og ja. Yeah. Hvis I hører lidt meget tasten også, så er det altså Tobias, der sidder tasterløs på hans tastatur. Jeg har hørt det rimelig tydeligt i hvert fald. Ja, du skal nok komme i bad. Hvorfor ev? Hvad er ev? Vil du godt tage et bad? I stedet for. Og så spis resten af din ostetoast. Det er en af de længste bade, jeg har set længe. Og så skal vi måske også lige... passe haven, hva'? Der er kommet insekter! Elsker dine videoer, jeg tror det er æv, at du stopper. Ja, alt godt har en ende på et tidspunkt, som jeg siger. Ikke alt kan fortsætte ud i det uendelige, desværre.
Jeg vil også hellere end gerne sige, okay, jeg sidder her 7 timer, men jeg tror ikke, jeg vil kunne holde til det i længden. Det tror jeg simpelthen ikke, jeg vil. Ej, det var da ufatteligt, som vi kan udvikle de her planter. Og udvikle. Og lad os så lige høste det hele, bare for, så har vi gjort det. Og så tror jeg, jeg vil købe et tv. Men først så tror jeg, at vi flytter lidt på huset, fordi det er meget sådan. Så lad os lige flytte på grunden. Sådan der. Dejligt. Lad os få det her. Hov. Nej. Rummet lidt bagud her. Ja, så kan vi måske også lige bytte lidt om på det her. Sæt den der i stedet for. For eksempel. Få en ekstra en der. Så det her herhen. Skraldspanis. Du kan også komme herhen. Gulvtæppet i midten, og så kan vi og rykke døren i en enkelt tand. Ryk vinduet ud i midten. Og så kan vi måske få en lille sofa. Hej. Hvad er det nu, Simon hedder? Kan jeg ikke huske det? Ja, det er Sofie Aller. Ja. Fordi jeg fik skrevet Adler forkert dengang. Så det blev bare Aller. Hun skal have en pang. Hun skal have en grøn. Den er ikke pang. Hun skal have en gul sofa. Sådan der. Lad os sætte det der. Og så få et lille tv ind, tænker jeg også. TV-bord måske også. Gør det, at vi skulle rykke det her lidt bagud, faktisk. Og så den her. Der. Passer ikke rigtig ind, det der. Lad os tage den her i stedet for. Det passer lidt bedre ind. Og så et lille tv, der kan hænge på væggen. Yay! Hendes hus begynder at forme sig. En lille plante. Sådan der. Lad os se noget fjernsyn. Sæt kaninen indenfor. Ja, det er rigtigt. Det kunne jeg da godt. Det gør vi lige. Gør vi lige hastværket. Nu kommer ind i soveværelset og stå. Oh my god. Kan ikke stå sådan? Og kan du stå her på siden af, så? Sådan der. Yay! Og så tror jeg, at det passer meget godt med, at vi begynder at slutte af. Sætter du dig ikke om i din grønne sofa? Men i hvert fald, så hvis I har nogle spørgsmål, så er det bare at komme med dem nu. Kom med jeres spørgsmål. Lad os se, hvad hun ser i tv imens. Hold op. Har I ingen spørgsmål til mig i dag?
Jamen, det er så i orden. Så slutter jeg af her. Mange gange tak, fordi du gad at kigge med og bruge din formiddag, din lørdag formiddag sammen med mig. Jeg håber, at du får en... Der kom lidt spørgsmål. Okay, vi tager lige et par spørgsmål. Hvornår kommer der en townie makeover igen? Vil du lave Spencer Kim Lewis husholdningen? Der kommer en townie makeover mandag, tror jeg. Der kommer en. Har du fulgt med? Jeg har fulgt med fra start til slut. Mange tak, Nan. Det er jeg glad for. Og hvor længe har du været i gang? Jeg har været i gang i 2 timer. Jeg har været i gang fra klokken 10 af her, og planen var fra start af, at jeg vil slutte klokken 12. Ja, det kommer på YouTube. Det gør det altid, fordi jeg ved, der er mange, der ikke kan nå og ikke kan komme altid til de her livestreams. Så ja, de kommer på YouTube. Hvorfor startede du på YouTube? Det gjorde jeg, fordi at jeg så nogle af de andre, og jeg har fulgt nogle af de andre YouTubere i rigtig lang tid. Og så tænkte jeg, at det kunne være spændende selv at prøve. Jeg startede egentlig med at være lidt med i Radio HLR, som Tobias er vært i morgenprogrammet. Og på den måde, der lærte jeg så egentlig at snakke for en mikrofon, uden at jeg egentlig snakkede til nogen, men jeg snakker til nogen, ikke? Så, og det fandt vi så ud af, at det var jeg ret god til. Eller, det gik i hvert fald, det gik okay. Og så ville jeg begynde at se, om jeg kunne lave min egen kanal. Og jeg tænkte, hvis det går, så går det. Hvis det ikke gør, så er det bare sådan, det er. Så jeg startede ud med at lægge et par videoer op af byggeri, som jeg lavede. Og så fandt jeg ligesom ud af, hvad for program jeg kunne optage med og sådan. Og så gik jeg i gang med Snehvide, og så gik det jo bare over alt forventning. Og så kom Arne, så Snehvide og Arne er faktisk dem, der startede min kanal, og det er jeg rigtig glad for. Ja, jeg skal nok lave Spencer Kim Lewis husholdningen, det kan jeg godt lave. Hvilket danske Sims-YouTuber ser du? Jeg ser Trendnik, så ser jeg MiraX Simming, og så ser jeg Harry Simming, som lige er startet ud, fordi at han har spurgt mig, om jeg vil bygge et hus til ham, og det har jeg så gjort. Og så synes jeg, at jeg skal støtte de nye, ligesom jeg var ny for lidt over et halvt år siden. Kan du lave et hus med kun grundspillet og de 18.000 simoleoner? Ja, det kan jeg godt. Og det gør jeg også gerne. Jeg skriver det ned. Jeg skriver lave et hus med grundspil. Og så for 18.000 simoleoner. Så, nu har jeg skrevet det ned. Hvis jeg så kan vise det. Sådan der. Hvor mange år er din YouTube-kanal? Min YouTube-kanal er ingen år endnu. Den er lidt over et halvt år. Så når jeg rammer et år på YouTube, så laver jeg et eller andet specielt. Det skal fejres i hvert fald. Jeg har fulgt dig, siden du startede Snehvide. Yay! En, der har fulgt mig fra start af. Mange tak. Jeg er meget beæret over, at du har fulgt mig fra start af. Der er et par stykker, der har fulgt mig fra starten af, og den første, der faktisk abonnerede på min kanal, det er sjovt nok, så er det min papfars datters datter. Ikke? Det er ret sjovt. Hvor mange timer har du alt spillet Sims? Jeg ved faktisk ikke, hvor mange timer mit spil ser alt, jeg har spillet. Men jeg tror, jeg er ved at være op over de 1000 timer, jeg er ret sikker på efterhånden. Så det er mange timer. Men jeg er glad for det. Harry Simming siger, han har sat en ny video op.
Hun havde baby challenge, hvor jeg brugte dit hus, som du havde lavet, og det gik godt. Det var godt. Det er jeg glad for. Det er jeg meget taknemmelig over, at du kunne bruge det, fordi et er at få blive spurgt, om man vil lave et hus, noget andet er om altså så få fri tærskler, og så om det kan bruges. Det ved jeg ikke. Jeg elsker, at du ikke bruger CC, siger Belling.dk. Mange tak. Jeg er ligesom, hvis I følger Della Grissi eller The Sims Supply, så bruger de heller ikke CC. Og det har jeg altså også valgt ikke at gøre, fordi jeg synes, spillet er smukt i sig selv, som det er. Så hvornår blev din YouTube-kanal et år? Det gør den, til august. Den allerførste video, jeg lagde op, det var i juli. Jeg kan ikke huske den præcise dato, men jeg mener, det er den 15. eller sådan noget juli. Men Snehvide startede først i august, og det er ligesom der, jeg ser det som, at det var der, min kanal ordentligt startede. Så det bliver den i august. Så det er jeg super glad for. Men i hvert fald, så vil jeg slutte af her. Jeg håber, I alle sammen får en rigtig god morgen, middag eller aften. Husk og spred ordet. og jeg kan lige se, at jeg har fået et spørgsmål mere. Synes du, Mia X Simming gør det godt? Jeg synes, hun gør det godt. Selvfølgelig er der nogle ting, jeg ikke synes, hun gør så godt. Og der er nok også nogle ting, hun ikke synes, jeg gør så godt. Jeg ved slet ikke, om hun ser mine videoer. Så der er altid forskellige meninger, men jeg synes, hun gør det godt. Og så er der nogle ting, jeg ikke synes, hun gør det godt. Men i hvert fald, ha' en rigtig god weekend. Og ha' en rigtig god morgen, middag og aften. Husk, at jeg elsker jer. Jeg er så taknemmelig for, at I gider at bruge jeres weekend sammen med mig, og det hele tiden gider at bruge tid på at se mine videoer, fordi jeg er ingenting uden jer. Hvis I gik fra mig i morgen, jamen så fandtes min kanal ikke mere, så mange tak. Jeg føler ikke, jeg siger det nok, men jeg får det i hvert fald sagt nu. Ha' en god weekend. Husk at passe på jer selv. Indtil vi ses næste gang. Hej hej.